Hej YouTube, det er The Craft of Gaming. The Craft of Gaming, de går her, og jeg spiller med Fille. 99 Fille, 99. Men han hedder ikke det optimale. Ja, måske fordi jeg kom til at skifte navn med et uheld. Ja, det her er nemlig. Jeg skal ændre det her til det første. Nå, vi skulle komme i gang. Vent lige. Ses ind i kampen, YouTube. Hej. Så er vi her igen, YouTube. I sidste sæson, der er den video, der hedder World of Tanks. Min første til at åbne YouTube. Den har jeg sikkert set før, den her. Vi går. LOL, der er en T1! Hvad for en? LOL. Helle for at få T1'eren. Helle for, jeg får den. Ja, nej. Joho. Nej. Jeg har mere brug for den end dig. Nej, du har det, jeg brug. Næhæ. Tror ikke, man skal vide, man får mere XP på, hvilke kammer man skyder ind. Det kommer lidt til at tænke på nu. Det gør man. Hvis man går igennem en mega syg kampvogn, så får man ret mange XP. Okay, så hvis jeg går igennem en is 3, så får jeg mega meget XP. Ja. Yeah. Jeg skulle aldrig have fortalt det. Måske. Det kommer også an på, hvad tier du kører i. Hvis du kører tier 7, så får du lige så meget, som du plejer. Okay. Men jeg kører tier 6. Så får du lidt mere. Og det kommer også an på, hvad du skader. Ja. Yeah. Tæt! Du vand. Det er one shot, one kill. Det er easy target. Men vi kan godt bruge noget her nede ved capsule. De er på vej. Der holder et par stykker nu, kan jeg se. Ikke kill, full kill. Kom nu. Ah! Der er en stor kampvogn. Og så giver man tilbage sin mor, hva'? Ja, nej, for pisse rammer jeg. Nej, så tager mit kill, man. Du er et easy kill. Nej, det er kun ved 200. Shit. Nej. Jeg fik et free kill. Så nu får man et free kill. Jeg har mikrofonen inde, så kan du også høre, hvad jeg siger. Ja. Godt. KB2's tårn er så grim. Det er lige bare sådan en firkantet kloster, der er navn på. Det er bare BUM! Det kalder vi et tårn. Praktisk kampvogn. BUM! Liggen klods ovenpå. Den ligner på V1'en. Bare med et klam tårn på. Den er faktisk heller ikke særlig panseret, tårnet. Nej, det er virkelig lidt panseret. Og tårnet er
mega langsom. Man kan også få døbkanon til den jo. Det er den, der er mange, der har på den. Jeg har den for eksempel på den lige nu, men det er faktisk den bedste kanon, man kan få til den, synes jeg, forstår. Så den bedste døbkanon er den bedste. Ah, pisse, jeg havde da sparet så meget op, mand. Bare kør ud, kør væk. Jeg hedder kat. Hvis vi nakker alle i kammeren, så kan vi vinde. Vi dør på det. Vi skal bare køre fuld fart. Nej, for jo flere kills vi får, jo bedre bliver det jo. Nu dør jeg. Jeg kan ikke overleve det der. Au. Ja, okay, de skød på mig 6 gange. 7 gange, tror jeg. Okay. Det, kampen kommer stadig ind, fordi det var en god kamp, jo. Jeg fik rimelig meget skadet. Er det i orden, jeg kører med min is 3? Ja, ja. Så kan de se den. Hvad er lidt langt, jeg er kommet. Ej, det giver også mening. Jeg ikke engang haft den i en dag. Jeg har sagt, du skal hul i den. Jeg laver bare i hvert fald penetrate. Jeg stopper YouTube-videoen. Hej YouTube, jeg kører med min is 3. Ses ind i kampen YouTube. Siger du hej hej? Ja ja. Så er vi her igen YouTube. Med min is 3. Jeg er så glad for den YouTube. Det er bare den langsomste af alle tanks. Følger du med mig, eller hvad, Fille? Du går igennem i fronten, den der East, eller KVDS 5. KV5, du kan ikke engang prøve at sige det. KV5. KV5S. Var det det, du sagde? Åbenbart er der kommet en KVF. KV5F nu. Og S og alt muligt andet. World. Oh my fucking god. Det gik godt nok hurtigt for den KV5 lige at få det kæde. Det var en 4. Det er måske lidt. Det får han faktisk ikke ret meget for. YouTube, I kan bare lige spole 1 minut frem, så sker det sikkert noget. Hvis I ved, det bestemmer jeg selv. Ej, de er tvunget til det jo. Hvorfor de det? Ja, hvis du sidder og spoler i det, så kan du bare tvinge folk til at se det. Boom. Wow! Hvor lader du skyde mig i røv? Hvad er det der, tak? Wow, der døde jeg hurtigt. På Persien. KV5'eren er ikke en skide panser, jo. Hit.
Det var så for denne kamp, for denne episode. Hej, Fille. Hej.